Er der sådan noget, fortæl mig, hvad Vietnamkrigen er om? Er det Quinta Dab? Det havde været mit liv. Hej. Why is 6 bange for 7? Because 7, 8, 9. Seven years later. Ej! Det kan simpelthen ikke passe. Jeg vil have ro. Fuck, du lugter lort. Nej, kom ind til tiden. Vi har test i dag. Ja, fuck. 2 seconds later. Drenge, nu kommer I simpelthen ind. Det er simpelthen respektløst, det der. Klokken er ringet for længe siden. Okay? I tager det her seriøst. Ja. I skal have et 12-tal. Ja. Fuck dig. Fuck dig. Hey, nus. Og husk nu de her fordybelsesområder. Dus. Jeg kan altså ikke huske noget fra bogen. What the luck? Er vi klar, eller hvad? Til at lave chicken dance? Ja. Så starter vi bare. Vi venter lige så godt på. I dag skal vi arbejde videre med Bess, og vi tager Space. Hvor er det på? Ja, men Det der står så afspring til F-ord i dag. Nå. Hallo. Hallo. Vi er chicken 1. Almille! Was magst du in der Wochenende? Kan du lige springe mig over? Ej, ja, det er en god idé, Ej, prøv lige at høre her. I skal lige skrive det her. Det er super vigtigt, ellers så fejler I jeres eksamen. Ja, overhovedet ikke. Vi kan ikke nå skrive ned. Ej, men så vil jeg altså lade være at sidde og spille hele tiden. Telefoner. Jeg har den ikke. Min er derhjemme. Jeg ved, I har den. Jeg har ikke. Ellers så slader jeg bare til Anne. Nu skal I gå ind på fysiotjek og lave en test. Og I to, I skal stoppe med at spille. Det gør vi ikke. Jeg ved, I spillede. Så hvad er jeres holdning om, at bøssemænd godt kan lide sådan nogle pikke, ligesom den, jeg har på min arm her? Det er fucking ulækkert. Det er noget ulækkert noget. Det må jeg slet ikke sige, det der. Altså, Anton, sidder du og spiser? Altså, hvad skal du fandme ikke gøre min ting? Fuck, man. Altså, jeg kommer jo aldrig herind med en negativ attitude. Nu skal jeg lige vågne op. I need a base. Giver det mening? Nej. Anton.
Går det godt? Nej, hvad er det? Anton! Fokuser!